Hej alle sammen, og velkommen til Nighthawks YouTube-channel. Det er noget nyt, vi skal prøve, og vi skal også prøve noget andet nyt. Vi skal prøve at have et nyt øvelokale. Vi er naturligt også at røge ud af vores gamle øvelokale, som var mega fedt. Men vi skal prøve noget nyt, og i et nyt øvelokale, lidt større, og som kan nogle andre ting, som det andet ikke kunne. Vi har badefaciliteter, alarm, internet, lille køkken og toilet. Altså 5 fede ting, som ikke var ved anden, som vi kan her. Og jamen, det er hvad man ser her. Man kommer i et lokale her. Der er lavet lidt akustikregulering her. Der er en lille skærm, der skal op og hænge. Det er en lille tekøkken herovre. Der er rengøring og støvsugning. Herom har vi badefaciliteter. Der skal også gøres rent. Det har stået stille heroppe et stykke tid. Så herude med denne dejlige akustik. Der bliver der lidt lager, der er så toilet og bad. Og hvis man rigtig keder sig, så kan man gå herind og køre noget race ind i race simulatoren. Men altså herude, der skal det være sådan, at vi skal have gjort det klar til vi snart kan øve. De næste par måneder, der er vi lidt alene i vores band Nighthawks. Fordi at vores forsanger Thomas, han har travlt med noget andet. Han er så sej, at han har fået hovedrollen i en Lion musical, som hedder We Will Rock You, Queen musical, hvor han har hovedrollen og skal synge. Så der er han jo godt beskæftiget de mange måneder. Så i den tid, der skal vi have det her lækre lokale op og svinge. Vi skal have lavet sofagruppe, vi skal have lagt tæpper, vi skal have, måske skal der males nogle steder, det ved vi ikke helt endnu. Vi skal hænge nogle andre lamper op, så det bliver nice og hyggeligt. Vi skal have en lille mixer hernede, skærmen, og så har vi Logic Pro, hvor vi har noget på computer og Desli, trommer, 2 gange guitar og bass. Så vi har oceaner og plads i forhold til, vi plejer her, så det bliver mega fedt. Stay tuned, og så ses vi snart. Hej! Dancing on the ceiling, so do you hear what I hear? Like a TV, no one watches. My head is filled with the action of matches. Walking trails on my living room floor. I feel that life will be the same as before. Hej og velkommen til The Nighthawks øvelokale. Vi er nu rykket ind med alle vores dimser og dutter, og I har set et næsten toplokale i en foregående video. Og nu er vi sådan kommet lidt på plads. Hvis du lige prøver at gå rundt, så kan du se, at der står en masse instrumenter. Og vi øver her cirka en gang om ugen i vores egen øvelokale. Hvor vi, som I kan se, der er ikke rigtig nogen forstærkere, eller kabinetter, eller højtalere. Og det synes vi er jo ret fedt. Vi prøver at øve på samme måde, som når vi skal ud og spille. At det er det, der hedder line in. Netop at vi ikke har nogen kasse på scenen, der larmer. Og det er jo som, hvis du kommer ind igen, at det er, der er ingen højtaler herinde ude af vores monitors. Og det er lidt vores filosofi. Der er nogen, der synes, det er fedt, og nogen, der ikke synes, det er fedt. Det fungerer for os. Vi bruger hovedtelefoner i stedet for. Så det lyder sindssygt fedt, når vi øver. Men det er jo ikke kun teknik, der er jo også noget pynt, så for eksempel Jes, han er nødt til at have opbakning af 2 personer for at spille. Ja, der hænger bag ved mig, der har vi jo, ja, alle kender dem. Jeg prøver ikke, hvis der er nogen, der skal præsenteres. Det burde ikke være nødvendigt. Men det er jo vores gode ven Lemmy. Og så er der jo chefen. Vi har i midten Mr. Basil Fawlty. Og der er Dimebag. Og så er der The King of fucking Metal. The Medlatica. Ja. Men guitaristerne, de er jo nødt til at have John i baggrunden, fordi det er jo... Der er ananas i egen juice, ikke? Det er jo... Mig. Ja. Og nede i hjørnet har vi måttet placere Thomas' yndling, fordi at Thomas kan ikke koncentrere sig, når han kigger på det. Men det er ligesom hans inspiration og grundlag, ikke? Og det er jo lidt en drengeklub, så vi har også Cindy Crawford. Jeg tror, det er en original inden for 80'erne. Ja. Og det har vi jo kun, fordi hun synger enormt godt. Ja. Hun er ekstremt dejlig til at synge. Ja. Dygtig på solo. Men måske vi skal gå en runde og kigge lidt på vores grej. Lad os gøre det. Kongen af Grej, det er jo John Bonham, så han starter. Jamen lad os starte med John. Vi kører. Jamen, her bor jeg, og en lille vågemadsonal bagved.
Og alt sammen starter med en dejlig trådløs. Når man bliver gammel, så falder man over ledninger. Det gør jeg ikke mere. Og så går vi ind i noget whammy og en wow-pedal. Og ind i den her Fender Tone Master Pro, hvor vi har hele arsenalet af forstærker, kabinetter og pedaler. Jeg bliver nødt til at spørge, fordi jeg ved jo før den her, der brugte du Kemper Ja, i stedet for den der. Hvorfor bruger du den der nu i stedet for Kemperen? Fordi Kemperen lød jo for latterligt godt. og det er helt korrekt. Men i og med, og der henviser vi til den gamle mand igen, at alt muligt med metal og knapper forstår jeg ikke. Men hvis jeg går ind på den her forstærker, så kan jeg se, her har vi den rigtige forstærker med de rigtige knapper, som man kan skrue op og ned på. Det forstår jeg. Og det giver mig et dejligt overblik over hele signalflowet med pedaler før, forstærker, kabinetter. Der ligger en dejlig kabinet her. Og så ud igen, stereo, op til front of house, hvor alle instrumenter og sang mødes. Så det brugerbetjening et andet, der er fed. Det er lækkert. Altså, nu siger du rigtigt, John, men for mig ligner det bare et billede af noget inde i en enarmet 20-knæk. Det er snyder og digitalitet. Hele lortet. Ja. Og så har du bare hovedtelefonerne, John, ikke? Ja, og igen, den trådløse, så den gamle mand kan blive på benene. Det er skønt. Så hovedtelefonerne går i den der, Yes, og så falder du ikke over kablet, Og så- og så får du lyden sendt og så over til... modtager jeg den over fra det store Yes, sir. orgel derovre. Yes, sir. Og lille arsenal. Ja, det er det. Der er noget dejligt Gibson. Kunne godt bruge nogle flere, ikke? Det kan man altid. Og noget andet Les Paul-lignende på LCD. Og så en Ibanez. Og en Music Man. Og en Washburn. Så skulle jeg være dækket ind. Eller... der kan vel altid blive plads til lidt mere. Så, Skal jeg ikke udlægge det? Jamen skal jeg ikke så overtage her, Søren? Så filmer jeg, og så forklarer du om dit grej her. Det fylder jo ikke nær så meget som Johns. Man kan jo tydeligt se, hvem der har den hurtigste bil. jeg har jo valgt en lignende, men alligevel lidt anden strategi end John. Det vil sige, du bruger heller ikke forstærker og kabinetter. Ingen forstærker, ingen kabinetter, ikke noget baggear overhovedet. Der er ikke noget, der kan bløde ind i mikrofoner eller noget som helst. Det er guitar ind i den her Headrush LX5. Og jeg har en signalkæde. Jeg bruger den samme forstærker. Det er det samme rig til alle numre i vores sæt. Det er baseret på en Mesa Boogie amp, og så er der noget kompressor, noget booster, noget delay og chorus og ting og sager. Og det er det. Og så har jeg det så simpelt sat op, at jeg har en clean-ish, en crunch, en full drive. Og for hver af dem, der har jeg så også nogle våde versioner af dem, så jeg kan bare med trykke på en knap gøre den mere sådan våd og mere delay. Så har jeg en lille MIDI controller herover, hvor jeg kan stemple enkelte pedaler sådan ind og ud herover i mit setup, og det er min solo-lyd og tilføje noget chorus, hvad jeg nu har lyst til, inden for samme rig. Så jeg ligesom udnytter, at der er kun de her full herover, og så kan jeg tilføje flere herover. Det er fandme amerikansk. Det giver mig en super fed, altså jeg kan udnytte det her til det fulde, kan man sige. Og den har rigtig meget processorkraft, som jeg kan forestille mig, at Johns også har. Så jeg løber ikke nogen begrænsning i, hvor mange blokke eller hvor mange pedaler jeg kan have på. Og så har jeg bare et simpelt volumen, det er det jeg bruger den til herover. Selvfølgelig indbygget tuner og alle de her ting, jeg siger. Stereo ud, ligesom John siger. Du er jo stedet ude derovre i en line driver, som du er over i Yes. mixeren. I modsætning til John har jeg ikke fået hooket op til en trådløs, så jeg står og falder i min hovedtelefonkabler her. Ja, man kan sige, at hver station har jo sine et par stykker, der har de her kopier af en Fisherman, som er en Behringer hovedtelefonforstærker. Og noget af det allerfedeste ved det her setup, som vi spiller her i lokalet, det er, at her der styrer jeg selv mit mix af det, der skal i min hovedtelefon. Det vil sige, at jeg kan sige, den guitar vil jeg godt have mere af, eller trommerne vil jeg godt have mere af, eller kor og så videre. Så det er bare mit eget mix, jeg styrer her, og det er super fedt, og det samme kan vi gøre princippet live med ude, men der har vi selvfølgelig lyd med. Men det er så fedt, at alt lyder bare godt. Når man kommer hjem efter et job, alt lyder pissegodt med. Og der er ikke noget, der viner i ørerne. Nej. Og vores lydmænd er glade. Så har du også noget tag herovre. Der er nogle sabler herovre. En Der er 80'er-fræser her. Ibanez Genesis Reissue fra en gang sidst i 10'erne her. Fed 80'er fræser. En Chevelle, jeg også bruger en gang imellem, som til noget, der er tunet lidt ned. En Yamaha Revstar. Super fed.
latterligt fed farve. guitar. Og så en baritone til, når der skal have lidt mere chop. Når det skal være lidt døbt. Så. Det er fedt. Digitalt. Det var Søren. Så springer vi lige let og elegant over mixerbordet her, og så Henrik Bunde herovre. Han har også pedaler. Jeg var jo faktisk den første, der gik strengemæssigt digitalt af os alle sammen. Det er faktisk rigtigt. Mens I andre spillede på store kabinetter og gamle sure forstærkere. Det var Søren kom med, ikke? Som, Ja, Jo. det er rigtigt. Men det var fordi, jeg havde faktisk sådan en forstærker fra Tech 21, som i virkeligheden findes i den her pedal. På et tidspunkt så gik vi op for mig, der var et XLR-stik ud i vores setup, og med hovedtelefoner og ting og sager. Jeg kunne bare tage højtaleren fra, og så var der meget mindre larm og den samme lyd, og så da vi skiftede over, så var det super nemt at skifte over til den her sådan, VT-bas, som faktisk er, så vidt jeg ved, er den analog. Så der er ikke en digital fætter. Men det er jo en videreudvikling af Sansampen og fantastisk preamp. Og jeg har den samme trådløs Shure LXD som John, det er også tuner, så det er så fedt. Så har jeg en klassisk bass chorus, og det er jo, vi lander jo i 80'erne nogle gange, altså det skal man da have, så det er jeg nødt til at have. Og så er der en T-Rex forvrejer. Det er den, der laver kras. Den laver kras og destruction, Fedt. og jeg tror, jeg bruger den i et nummer. Ej, to numre. Det er måske 2 for lidt. Det er måske, ja, i virkeligheden, ja. Ja. Så det er sådan set det, men det er fantastisk. Jeg har lige for sjov skyld og narstreg købt en Dark Glass B7K eller sådan noget. Og jeg måtte konstatere, at den kunne ikke følge med den her fætter. Nå. Selv med digital capsule, den bliver solgt igen. Du har så ikke en Behringer, det er jo en Behringer, men du har ikke den samme hovedtelefonforstærker, som vi andre har. Nej, Du har en mixer. Jeg har simpelthen en mixer, en P16. God gammel P16. Og det har... Det har forsangeren fra Akkertal også derovre. Ja, lige præcis. Og det er jo faktisk fordi, at vi har jo en X32, eller ja, det er en X32 rack mixer, vi har. Mm. Og den er udgangsmæssigt alle huller fyldt. Der er ikke flere grupper. Så det vil sige, så kan vi jo klare det på den måde, at mig og forsangeren Thomas, vi deler en streng med P16, hvor jeg har stort som lille trum resten af kittet. Jeg har bass, jeg har Johns guitar, Sørens guitar, så har jeg et kormix her, og så har jeg et stereo lead send, hvor Thomas ligger med en masse dejlige rumklang på. Og så et stereo track til noget klik, og hvad vi nu... Ja, vi bruger det ikke så meget. Måske når vi tracker. Det lykkedes at track en gang med noget tid, hvor det virkede, ikke? Hvis vi kigger til højre, så kan vi se måske det er mixeren. Det er simpelthen så fedt at kunne... Det er så fedt at kunne... Og det er så ikke mixeren, vi er oppe her. Det er ikke mixeren, nej. Det er ikke mixeren. Ja. Men det er fedt at kunne optage hver eneste øve i princippet. Og høre det, og efter vi er kommet på hovedtelefoner, så hører vi bare detaljerne meget mere. Nu skal vi ikke sige mand, men vi lytter lidt anderledes, når vi ikke spiller, end når vi spiller. Fordi når man spiller, så går det jo godt. Og så bagefter, så gik det måske ikke så godt alligevel. Så det er meget, meget sundt. Vi tracker meget. Det er rigtig, rigtig sundt at lytte på. For at gøre stationerne færdige, jeg går egentlig selv bare færdigt. Så her, der har jeg jo også... Det er min lille hjørne af øvelokale her. Det er et trommesæt. Det er Roland. Det er også line out loud in, kan man sige. Der er jo ikke så meget akustisk i det. Det er et gammelt Roland TD12K. Det er 15 år gammelt. Det er udvidet med større trommer og lidt større bækken end det er original. Og jeg spiller live med det 15, det er ikke rigtig slået en bøvs endnu. Det virker. Og jeg spiller på... Jeg har ikke nogen computer på. Det er standardlyd, som så er ukomprimeret og helt tør for effekter. Som vores frontmand Morten, der mixer os, så kan han gå i gang med dem og mixe dem. Komprimere, gate og smide effekter på, som man vil. De ryger ud 4 kanaler. Der er en stor tromme, der er en lille tromme, og så er der 2 kanaler, hvor alle tammer, og så alt, hvad der er messing, eller her gummi, kan det være med, hvor det kommer ud på som et left-right stereo mix. Og det kan vi også kontrollere via vores mixer, og det får Morten så ud. Jeg har en botkicker under stolen,
så jeg kan mærke bassisten og Nej, det stortrummen. er faktisk ikke din del, du låner bag. Undskyld, det er The Nighthawks spotcake. Yes, han bruger kun penge på sit racerskib, så der. Ja, det er rigtigt. Og det her, det virker, så hvorfor? Ja. Det er rigtigt. Plus talentlæseren. Det vil jo ikke glemme. Åh ja, åh ja. Talentlæseren er jo meget vigtigt element. Den er uundværlig. Men alt, Ellers kan I ikke spise den under kigge. det er rigtigt, og det skal være lækkert. Men alle vores dimsedutter og alt muligt, det bliver jo så hen i kabel, så ender det jo alt sammen over hos. Igen bæringer, vi siger alle mulige fyreord. Men som ender hernede, ja, vi har jo lige fået en lille... Det er så vores mixer, vi har her. Jeg bruger Midas-appen. Så Det er simpelthen Midas-appen. Ja, Midas-appen lyder Så lyder det godt, bedre det kan jeg godt se. end Der står M32 med det. Ja. Så lyder det godt. Ja. Men hardware-mæssigt, der er den hernede, og det var den der klassiske rack-mixer. Den hedder bare X32 rack, ikke? Vi købte den brugt for 5-6 år siden, ish. Måske mere. Siger næsten ingen penge. Og igen, den har heller ikke slået en bøvs. Det virker bare. Det virker for os, og som Henrik siger, den er blokket ud. Den kan jeg ikke mere, men den gør det. Og den kan vi også få op på her, hvis vi holder øje med vores interne mix. Der er så Logic på noget. Men her så har vi den her, vi kan slæve rundt på. Stille, hvor det nu er nødvendigt. Der er nogle Dynaudio monitors til at lytte på, når vi tracker og indspiller. Og det gør det bare mega godt. Der er den forrige trumslærer. Ja, den kunne ikke så meget gøre. Jeg blev træt. Så det er Meget træt. i bund og grund sådan lidt vores filosofi i, hvordan vi øver. Det virker for os. Vi har, så siger jeg så, hvad fanden gør jeg så, når der er gæster? Så igen, det er 3. gang, vi siger bæringer nu. Så hernede, så er der en tusse gammel bæringer hovedtelefonforstærker. Der er 4 kanaler. Den bliver født med et katstik op fra mixerne af den her. Så skal man sætte sin hovedbøffer i, og så kan gæsterne sidde her. Og de kan faktisk også styre deres mix. De kan jo faktisk få den her lille skærm ned. Så kan gæsterne sidde, hvis de kan finde ud af det. Så kan de sidde og mixe deres eget mix ned ved. Det kan der også noget. Så det, Og der skal det jo siges, at vi kan jo rigtig godt lide at øve med gæster. det er herrefedt. Og Døren står åben. døren står åben, Døren så står kan det være, der falder en lille kop kaffe. Eller... Det kunne da godt være en lille snakker. Ja, ikke? En lille kop Paul Ricard. Det kan man. Det kan også et eller andet. Men det var sådan lidt vores filosofi og vores øvelokale. Så vis os dit øvelokale. Det er vores. Lad os prøve at se, hvad vi kan. Skal vi sige farvel? Ja. Ciao. Farvel. Ciao, ciao, Ben. Hej hej.